Per, du fortsætter som cheftræner for kvinderne her i Brøndby IF. Du har forlænget med 2 år. Hvorfor har du valgt det? Jamen, det har jeg, fordi at jeg nyder at komme og træne de her piger her hver eneste dag. Jeg nyder udfordringen. Jeg nyder at se den her udvikling, som der sker, både på holdet, men også individuelt på spillerne, når de flytter sig, når de dygtiggør sig, når de går til udlandet, når de kommer på landsholdet, når der kommer unge piger op fra U18 og slår igennem på vores hold, eller sågar når de lidt ældre, Nana og Teresa, de stadigvæk har lyst til at gøre sig bedre, og det lykkes for dem. Og den proces, den er jeg rigtig glad for, og derfor så har jeg også valgt at give det 2 år mere. Din nye kontrakt, den løber så til sommeren 2023. Når den er løbet færdig, så har du været cheftræner for kvinderne i 8 år. Hvordan sikrer man så også, at man sådan bliver ved med at synes, at det er spændende og interessant, og at man kan udvikle videre hele tiden? Ja, og det har jo også været et spørgsmål, jeg har stillet mig selv, og specielt måske før denne her forlængelse her, fordi at, det er jo rigtig nok nogle gange, skal man måske passe på at være i det samme job for lang tid, men i kvindeverden her, der sker jo så mange, mange ting, og det er jo sjældent, at vi har det samme hold mere end 1 år, 1,5 år. Så kommer der nye ind, der ryger nogen ud. Så den her proces med hele tiden at prøve at bygge noget nyt op, den passer egentlig meget, meget fint. Og det er vel også en af grundene til, at jeg har sagt, jamen, vi har jo ikke de samme spillere, som vi havde for et halvt år siden. Der ryger heldigvis nogen, der bliver dygtige nok til at komme til udlandet. Og så skal vi finde nogle nye, som vi skal forsøge at dygtiggøre lige så meget. Og alt det udenom er vel også ret meget anderledes nu. Altså de udfordringer, I møder fra omverdenen i forhold til, da du startede her som cheftræner. Hvordan ser du på det? Altså sådan hele setup omkring kvindefodbolden i Danmark? Jamen, jeg synes jo, der sker noget. Der er også en masse potentiale omkring de her kvinder, som jeg stadig ikke synes, at man udnytter i 100%. Det kan stadigvæk blive bedre rundt omkring. Og så er der kommet nogle flere klubber til i forhold til, da jeg startede for 5 år siden. Og det synes jeg kun er interessant, at det giver lidt mere konkurrence, og man skal være lidt skarp. Ikke kun på banen, men også omkring setup'et rundt omkring, også for at lokke nogle spillere til en gang imellem, så skal vi også være skarpe på det område, eller skarpere på det område, end vi har været tidligere. Så det giver også nogle udfordringer selvfølgelig, men alt det her synes jeg kun, det er skønt, at der er nogle klubber, som satser på pigerne. Hvor vil du sige, at du som træner har udviklet dig mest i løbet af den periode, du har været træner for kvinderne? Jamen, helt klart omkring de ting, der sker rundt omkring. Nogle kalder det mandskabsbehandling. Det ved jeg ikke, men det er i hvert fald det, der sker rundt omkring. Måske ikke så meget på banen. Det er jo lidt anderledes at have med piger at gøre, end med mænd. Det er lidt mere følsomt, det hele. Og der er nogle gange, der blev jeg i starten i hvert fald nødt til at gå sådan lidt på kompromis med min egen ledelsesstil. Og det, nu er det jo bare sådan meget normalt, det er sådan, jeg foretrækker at gøre det. Skal tage hensyn til rigtig mange ting for, at de her piger, de lykkes på banen. Og det synes jeg, jeg har lykkes med. Ja. Og så er det jo heller ikke nogen hemmelighed, at du har været herude i mange år, mm-hmm. i Brøndby. Mr. Brøndby, kan man måske tilsnige sig til at kalde dig. Hvad betyder Brøndby for dig? Altså, jeg tænker også, at der er noget der i forhold til, at du bliver hængende herude. Ja, det er klart. Da jeg fik tilbudt det her job for 5,5 år siden, der betød det da meget, det var Brøndby, det er der ikke nogen tvivl om. Det er ikke sikkert, at jeg var gået ind i kvindeverden, hvis det var en anden klub på det tidspunkt, der havde kommet og spurgt mig, om jeg ville have deres kvindehold. Så Brøndby betyder meget, og nu har jeg stort set haft min daglige gang her, siden jeg var 6 år og bor 10 minutter herfra og sådan ting. Så Brøndby betyder jo meget for mig, jeg bruger også rigtig, rigtig mange timer herude. Heldigvis, det kan jeg jo godt lide. Så det er jo
en naturlig ting efterhånden, at, at bruge så meget tid på det. Og så er du jo en vinder, og nu står I over for at kunne vinde the double i den her sæson. Hvordan synes du, jeres muligheder for det ser ud? Ja, altså vi skal først og fremmest glæde os over, at vi står her i starten af foråret og rent faktisk har mulighed for at vinde begge dele. Fordi altså, det er ikke nogen hemmelighed, at igen i sommer mistede vi jo en hel del spillere, og igen skulle vi forsøge at bygge noget op. Så vi står her og har den her mulighed. Det synes jeg faktisk er ret imponerende gået af de her piger her. Hvordan muligheden er, vi skal til Thy og spille pokalfinale. Thy er et rigtig, rigtig dygtigt hold, og de er markant bedre hjemme, end de er ude. Så det kan godt blive en tæt kamp. Jeg håber selvfølgelig, at vi kan trække det længste strå. Vi har nogen, der har prøvet det før. Jeg har prøvet det før. De var i finalen sidste år, så de har nok også prøvet det før, så det kan vi måske ikke trække så meget på. Men jeg tror alligevel, at vores piger, som er vant til at spille tæt program og have fokus både på turnering og på pokal, at vi måske har en lille fordel der. Men det er et godt hold, Thy, så vi må se. De har nogle dygtige spillere, det har de helt sikkert. Omkring turneringen, jamen... Det er two horse race nu. Ja, det er det. Så, altså Køge, de ser skarpe ud. Det gør de. De har nogle dygtige udlændinge, som holder dem inde i kampen. Så altså, det gælder om at komme ind i en stime, og hvor man vinder en 4-5 kampe i træk, så ser det fornuftigt ud. Og nu har vi vundet de første to. Så hvis vi kan fortsætte det her, så begynder det at se fornuftigt ud. Fornemt. Det var det, Bjørn. Tak. Fedt.